fandme kun lige. Kom lige her, der havler. Ej, hvor der havler. Jeg er ude i havlvejr sammen med Emily Steinlein. Det er helt sindssygt her. Sig noget til folk, Emily. Ja, masser af folk ud og går tur rundt omkring. Åh, ja. Nå ja, men så begynder det behøves lige heller ikke lige så meget farve hår. Og prøv lige at se, bilen næsten sned inde. Nej, okay. Så sådan lidt. Og her også, det er helt sindssygt. Ah, for helvede, vi er. Ej, ja. Det er rigtig godt, det her. Bare bliv ved. Du skal ikke vente om i hvert fald. Hva? Du skal ikke vente om, kan det have ud. Nej. Men nu skal vi i Blockbuster. Vi skal i Blockbuster. Vi skal i Netto. Og så skal vi hjem og spise. Det bliver man nødt til. Og peeps. We love you. Det er bare kan. Ja. Og så en pil igen.